Saxil Kirkes kor og skib er opført omkring år 1200. I begyndelsen af 1500-tallet blev skibet udvidet mod vest. Ved denne lejlighed blev tårnet opført. Våbenhuset er ligeledes opført i 1500-tallet. Tårnuret blev udført af I.F. Vøjle Bockenem i 1892. Ved korets østende blev der omkring 1730 bygget et sakristi, der i 1878 afløstes af det nuværende. Den 4. august 1661 overdrog kong Frederik III en del jordgods og Saxil Kirke til rigshovmester og rigsdrost Joachim von Gersdorffs arvinger. En af disse, Margrethe Gersdorff, overtog kirken og hovedgården Loverstrup, der fik navnet Ratlovsdal efter hendes mand, hofmester Gregorius Ratlov. Kirken overgik til selveje 1. januar 1922. Bevaringsværdige gravsten fra nedlagte gravsteder. I 1976 blev begravelsesområdet udvidet i østlig retning. I denne forbindelse blev præstegården fra 1869 sløjfet. Plænen ved den store blodbøg blev i 1978 anlagt som urnegravplads. Kirkens gamle klokke blev støbt hos P. Mejlstrup, Randers, med støbt tekst: Bekost at omstøbe år 1828 af Niels Rosenkrantz von Holstein Ratlov, major af arméen. Gravminde over sognepræst i perioden 1603 til sin død 1628, Jakob Jacobsen og hustru, blev i 1909 ophængt på kirkens nordmur til højre for våbenhuset. Tavle af sandsten på våbenhusets gavl med ulæselig skrift, indmuret i 1909. 1751, sandsynligvis året for en større renovering. Disse 3 trædesten foran våbenhusdøren er mærket med fordybede versaler 1729, Sørensen, Halkjær. Mindestenen på våbenhusets østvæg er over sognepræst til Saxil og Nølev sogne i perioden 1701 til sin død 1736, magister Poul Poulsen og hans hustru Mette Maria Hutfeldt. Præsterne til Saxil og Nølev sogne siden reformationen. Efter de gamles beregning skal have været 4 præster før en hr. Bertel Nielsen, som hed hr. Bertel Madsen, hr. Søren Tand, hr. Erik Madsen, hr. Søren Jensen, men man har ingen vished om dem. Derfor synes at være den første hr. Bertel Nielsen. Altertavlen fra omkring midten af 1600-tallet tilskrives Peder Jensen Kolding. I midtfeltet ses en fremstilling af nadveren med næsten fritskårne figurer. I midten Kristus
med Johannes på skødet. Judas i forgrunden, skævende forlegent mod Kristus. I sidenicherne ses Markus med sit symbol, løven, det guddommelige mod. Og Lukas med oksen, den guddommelige styrke. På de delfinformede vinger ses Matthæus med sit symbol, mennesket, den guddommelige visdom. Og Johannes, der mangler sit symbol, ørnen, den guddommelige højhed. På midtfeltets skråsider sidder Moses med sine tavler og peger op mod slangen, et gammeltestamentligt motiv, der foregriber korsfæstelsen. Og Johannes døberen, der peger op mod korsfæstelsen. I topstykkets halvrunde felt ses et relief af gravlæggelsen. Og som afslutning, den opstandne Kristus med sejrsfane og korsstav, stående mellem to siddende romerske soldater med sværd og bue. I fodstykkets felt læses fra Paulus' første brev til Korinterne, kapitel 11. Hvor som æder og drikker uværdigen, æder og drikker sig selv til dom, i det han ikke gør forskel på Herrens legeme. Fodstykket flankeres af Peter med nøglen til himmeriget og Paulus med sværd. Alterstagerne er fra midten af 1600-tallet. Alterkalken er formodentlig fra sidste halvdel af 1600-tallet. På en af fodtungerne er et fint graveret krucifiks. Disken er fra 1680. Og bladisken, der er skænket af sognepræst Poul Poulsen og hustru Mette Maria Hutfeldt, er udført mellem 1718 og 1734 og bærer parrets alliancevåben. Kirken har 2 alterduge. Den med kniplet kant er udført og skænket af Marie Nielsen Kysing. Og den med orkeret kant er udført og skænket af Signe Møller Saxil. På panelstykket mod syd ses et sølvvåbenskjold samt sølvbogstaverne CF og HR for Christian Frederik von Holstein-Rathlau. Døbefonten er fra 1888. På korpus er hugget IHS, Jesus Hominum Salvator, Jesus menneskets frelser. Samt med store kantede tal 1888. Dåbsfadet er ligeledes fra 1888. I bunden er graveret Georgskors, IHS og 1888. Dåbskanden fra 1947, skænket af gårdejer Niels Øvlisen Saxil. Bogstolen blev i 1724 skænket af degnen Ole Jensen. På pultbrættet er skrevet A.
1724 haver Ole Jensen Degn bekostet denne bogstol og giver den til Saxil Kirke, mig og mine efterkommere til nytte, når vi den behøver. Prædikestolen er fra omkring år 1600, mens lydhimlen er noget yngre, fra omkring 1635-40. I forbindelse med en restaurering af stol og himmel i 1910 af maleren P. Rahbek afdækkedes ubehjælpsomt malede evangelistfigurer, antagelig fra omkring 1854. Evangelisterne med deres symboler er i rækkefølge som Det Nye Testamente. Matthæus med mennesket, Markus med løven, Lukas med oksen, og noget gemt, Johannes med ørnen. Epitafiemaleriet på skibets nordvæg fra slutningen af 1600-tallet forestiller sognepræst Kasper Bernhardsen Sur, hans første hustru og deres børn. De 3 salmenummertavler fra 1933 er udført af Peter Bang Termansen. Krucifikset på sydvæggen fra midten af 1600-tallet er måske udført af Peder Jensen Koldings værksted samtidig med altertavlen. Denne fregat er givet til Saxil Kirke af Albert Christiansen fra Nordsminde. Lysekronen over døbefonten er skænket i 1723 af sognepræst Poul Poulsen og hustru. 2 ens lysekroner i koret blev i 1959 leveret af kunstsmedemester Knud Ejby, Odense. 6 ens ringformede messingkroner i skibet blev i 1982 udført efter tegning af Rolf Grå. Pengeblokken er formodentlig anskaffet kort efter 1818, da pengetavlen var ganske ubrugelig. Stolestaderne fra 1981 er tegnet af arkitekterne Jens Wilhelmsen og Åge Christensen. Orglet blev i 1981 bygget af Th. Frobenius og sønner efter tegninger af Jens Wilhelmsen og Åge Christensen.